Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag der skal jeg vise dig, hvordan du kan komme til at ranke bedre på Google ved at bruge deres egne regler. De har nemlig en regel, der hedder EAT. Expertise, autoritet og trustworthiness. De tre værdier, som du skal have styr på dit site. I dag vil jeg vise dig, hvordan du kan få de her værdier på plads, så du kan komme til at ranke højere og få mere ud af den indsats, du gør, når du ser optimerer på din webshop. Lad os straks komme i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du driver din webshop frem, så klik meget gerne på abonner hernede under. Det er nu godt med en kop kaffe, sådan at starte dagen på. Det, som vi skal snakke om her i dag, er egentlig... Det er egentlig lidt måske en gammel nyhed, det er faktisk noget, som kom frem i 1920 stykker, og det er faktisk ret væsentligt for, hvordan du kommer til at ranke højere på din webshop. Grunden til at tage det her frem, det er, at jeg ser rigtig mange, de faktisk lidt glemmer de her værdier, specielt når man snakker om, at man gerne vil ranke højt på sin webshop. Det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at konkurrencen ud, den bliver jo ikke mindre. Der kommer rigtig mange nye webshops til, og det er der god grund til, fordi der er rigtig mange mennesker, som er begyndt at handle endnu mere online, særligt efter den her gang covid-19, som vi nok ikke nogensinde kommer til at glemme. Faktum er jo bare, at nethandlen er eksploderet. Jeg tror ikke, at det kommer til at falde igen i forhold til, i hvert fald ikke ned på det niveau, som det var før vi blev ramt af den her pandemi. Nok om pandemien, det er ikke det, det handler om, men det er ligesom forklaringen på, hvorfor det er vigtigt, at vi får kigget ind i de her ting. Det, som jeg gerne vil kigge ind i dag, det er det her med, at sitet det skal fremstå som ekspert, det skal have autoritet, og det skal fremstille troværdigt. EAT, kan man også sige, som Google sådan meget populært har valgt at kalde det, EAT, expertise, autoritet og trustworthiness. Det er super vigtigt. Det er værdier, der er afgørende for, hvordan dit site det kommer til at ranke. Det er jo sådan, at de så også har en term, der hedder your life, your money, eller your money, your life. Og der, hvor den ligesom ligger, det er grunden til, at det hænger sammen med det andet, det er, at jo vigtigere det er, den information, du finder, specielt i starten, der ramte det meget, meget hårdt ind på finanssektoren, der ramte meget hårdt ind på folk, som solgte, kan man sige, medicin, også naturprodukter, som havde helbredende egenskaber. De blev simpelthen banket i jorden. Heldigvis er tingene stabiliseret, men jeg kan bare se derude, at det her med your life var ligesom det, der blev overfaldet først. Your money, klart, den finansielle sektor fik også et ordentligt hug, så det handlede altså om, at man fremstod troværdigt med ekspertise, man havde en vis autoritet på det område, man talte om. Specielt når det handlede om medicin, når det handler om dit helbred, det handler om dine penge i en grad, der hedder finansiering, for eksempel et hus, eller køb en bil, eller foretage et meget stort banklån, eller hvad det nu kan være. Men det, som der faktisk også er en del af your life, your money, er faktisk også shopping. Og det er der, jeg ser, at der er rigtig mange, som lidt glemmer, hvilket ansvar de i virkeligheden har, når det er, at de har en webshop. Og derfor vil jeg egentlig gerne gennemgå de her tre områder i dag, og så ligesom hjælpe dig videre med at forstå, hvad det her det er, og så til, selvfølgelig til sidst har jeg faktisk lavet en hel liste her, som vi kommer igennem, hvad du konkret kan gøre for at komme til at ranke bedre på de her værdier i forhold til Googles søgeoptimering. Lad os starte med værdi nummer et, nemlig expertise. Det, som Google kigger ind i her, det er, om hvorvidt er den, der skriver på sit site er ekspert i det område, vedkommende sidder og skriver om. Og det kan selvfølgelig godt være lidt tricky at sidde og finde ud af. Hvordan kan Google finde ud af, om du er ekspert i de varer og de produkter, som du sidder og har med at gøre, når du arbejder med din webshop, og det er alt fra bageudstyr til strømper henover t-shirts og hvad du ellers kan finde på at sælge på din webshop. Noget af det, som det handler om, det er, at hvis du kan blive citeret på andre sites, altså du kan lave en udtalelse på en anden site, der omhandler for eksempel noget med bageværk, det er jo meget, kan man sige, meget taknemmeligt det her, og sige, jamen du har måske lavet en særlig god opskrift til noget særligt brød, eller en særlig kage, et eller andet, jamen så er det helt oplagt, at du laver en udtalelse, for eksempel et opskriftsite, og du derfor dit navn nævnt, og eventuelt et indgående link til dit site. Hvis det kan lade sig gøre, men bare det, at du bliver nævnt med dit navn
kan hjælpe dig i det her. Det får dig til at fremstå mere troværdig som ekspert. Og så kan det være, at du sidder og tænker, jamen Google kan da ikke finde ud af, at jeg hedder Hans Nielsen, og jeg har en bagerforretning. Jo, det kan Google faktisk godt. Det er selvfølgelig ikke noget, der sker overnight, og en enkelt omtale er jo ikke nok. Der skal mere til. Men jo flere gange du kan blive citeret uden for dit eget område, altså uden for dit eget domæne, dit eget site, jo større er chancen for, at du kan fremstå som ekspert, også i Googles øjne. Så det, der altså handler om her, et meget langt stykke af vejen, det er at sørge for, at du bliver nævnt i de sammenhæng på de modeblogs, hvis du for eksempel har et, hvis du sælger tøj, og du har for eksempel bambustøj, eller du har noget andet, så er det altså vigtigt, at du bliver nævnt i et sammenhæng, hvor det ligesom er det, du sælger på din webshop. Hvis nu det er kaffe, du for eksempel sælger, så vil det være nærliggende, at du laver nogle gæsteblogs, hvis du kommer afsted med det, og kommer ud og lægge på andre sider, hvor du udtaler omkring kaffeproduktion og kaffearoma og hvad der nu kan være omkring det felt. Jeg tror, du vil have fanget den. Det handler om, det er, at du sørger for, at du kommer til at fremstå som ekspert eksternt, og så sandelig også internt på dit eget site. Hvis du har en uddannelse, som du kan skrive på dit site, uddannet bager for eksempel, den var måske relativt nemt uddannet i modebranchen hos XYZ firma, så sørg for, at det står enten i din biografi, altså på din webshop, hvis du laver en lille biografi omkring dig selv, eller du har særligt dygtige medarbejdere ansat, som har nogle områder, som passer ind i det, som du gerne ligesom vil tabe ind i, du gerne vil blive ekspert indenfor på dit website, så sørg for at få nævnt uddannelser. Det er en kæmpe fordel, og Google er udmærket klar over, hvor Harvard og Syddansk Universitet de er henne, og hvad det er for nogle størrelser, og hvilken kokkeskole man har gået på. Det skal man ikke tage fejl af. Sørg for at få de her ting nævnt. Sørg for at få det på sitet. Det vil alt andet lige give dig en kæmpe fordel. Hvis du har noget uddannelse inden for hundetræning, og du sælger udstyr til hunde, så sørg for at få det på. Det er ekstremt vigtigt. Det er med til at få dig til at fremstå som ekspert, og gøre hele dit site langt mere troværdigt, og også dig som ekspert mere troværdig. Autoritet er jo værdi nummer to, vi skal prøve at kigge lidt ind i. Hvordan kan man opnå noget autoritet? Altså, hvordan kan man tjene autoritet på sit site? Jo, det har allerede været lidt ind omkring den. Nu handler det måske ikke så meget om dig mere. Nu handler det i virkeligheden om sitet. Det handler om at blive nævnt i de rigtige sammenhænge. En af de rigtige sammenhænge kunne jo være, at man får nogle anmeldelser. Anmeldelser er en af de steder, hvor man virkelig kan gribe ind i det og sige, jamen her taler vi altså om en anmeldelse af, for eksempel hvis du har skrevet et indlæg omkring et eller andet meget nørdet inden for dit felt, og du har fået en anden ekspert til at kommentere på det på vedkommendes eget site, altså du får et indgående link, som ikke nævner dig som person, men som nævner dit site. Nu handler det om, hvad det er, der er på dit site. Nu skal dit site fremstå med autoritet, og det gør det jo ved, at andre folk nævner dit site i sammenhæng, hvor man måske tager nogle citater fra siden, der er nogle gode indgående links til det her site, til din webshop. Det er ekstremt afgørende for sådan nogle ting her med. Det kan godt være lidt svært at komme i gang med det her, og få den snibbold til at rulle, men anmeldelser er vigtige. Det kan også være anmeldelser i form af Google anmeldelser eksempelvis. Det vil være meget nærliggende der at gribe fat i den del også. Det kommer også lidt an på den næste, nemlig trustworthiness, altså det er du troværdig. Det har også noget at gøre med, om dine brugere de er villige til at give dig en fornuftig anmeldelse. Men det er alt sammen med til at bygge det op omkring det, at du bliver mere troværdig og mere en større autoritet på det område, som du sidder og arbejder med. Og den er lidt svær måske at adskille fra, at du har autoritet på dit site, til troværdighed. Troværdighed er endnu mere et spørgsmål om anmeldelser, og spørgsmålet om at blive nævnt som kilde. Hvis man sådan skal kigge autoritet, skråstreg, troværdighed, de to ting hænger jo meget nøje sammen. Man kan jo ikke have nogen, der er troværdige, hvis det ikke er en autoritet på det område, de sidder og arbejder med. Google har jo faktisk i deres papirer, der bruger de rigtig meget deres search guide, kan man sige, der bruger de rigtig meget af de her elementer. Og jeg tænker, at jeg lige lægger et link hernede under til en pdf, så du har en mulighed for at downloade den selv. Det er over 100 sider, jeg tænker ikke, at du gider sidde og læse dem alle sammen. Men det afgørende her, det er altså, at du får nogle anmeldelser ind, og du er troværdig, også i den måde, som du skriver på. Det kan ikke nytte noget, at du er alt for sælgende i dine tekster. Det er ikke troværdigt. Troværdighed har også noget at gøre med, når du selv laver din ekspertblog, at du ikke fremhæver dine egne produkter i det uendelige og meget sælgende i din tekst. Hvis det er, at du ønsker troværdighed og autoritet på et område, så handler det ikke om, at du skal være ekstremt sælgende i dine tekster, det handler om, at du skal aflevere noget af værdi. Der er forskel på, om du laver noget på din landing page, altså du har en landing page tekst, hvor du har noget i toppen, du har noget produkter i midten, og nede i bunden, der har du så din tekst,
eller om det er på et decideret produkt. Hvis du har et decideret produkt, så er det naturligt nok, at det er fremhævet, og det er salgspræget, og vi ønsker at sælge den her vare, og det er Google helt med på. Det er ikke der, troværdigheden kommer ind. Det handler om, det er, at hvis du skal fremstå troværdigt på dine blogs på dit site, eller på dine landing pages, så sørg for at få det forklaret. Sørg for at komme godt ind under, omkring de her ting, godt ind under huden på de ting, som du sidder og skriver om. Det vil alt andet lige give dig en langt mere og højere troværdighed og autoritet på området, end hvis du bliver alt for sælgende i dine tekster. Lad os prøve at hoppe over her på sådan en opsummering, for lige at sige, hvad er det så i virkeligheden, som du skal arbejde med, for lige at få den rundet af her. Det, som jeg har skrevet ned her, tip nummer 1, det er faktisk at få links fra højkvalitets sites i din branche. Altså er der nogle branchesites, er der nogle førende blogs inden for der, hvor det er, at du sidder og arbejder om, sørg for at få de her links ind, sørg for, at du eventuelt selv kan komme til gæsteblog på dem her, og du bliver nævnt i og på deres content, så vil du have en langt større chance for at komme til at rank på de her værdier. En anden ting, som man faktisk kan gøre, det er at blive nævnt i aviser, og det er både offline og online, alt andet lige, så er alle aviser i dag, de er jo online, så før eller siden, så dukker det op online et eller andet sted, en pdf, et eller andet. Jo flere gange man er nævnt som ekspert i et givet område, jo større er chancen for, at Google opfatter dig som ekspert, og du derfor også bliver ranket som ekspert. Og det er jo en kæmpe fordel. Så det er jo dig, man henviser til, hvis man har et spørgsmål omkring et givet emne. Det giver jo næsten sig selv. En anden ting, man selvfølgelig skal arbejde med, det er de her højværdis reviews eller anmeldelser af sitet. Og hvis du ikke allerede bruger Google anmeldelser, så er det altså rigtig godt tip at bruge Google anmeldelser til din webshop, fordi alt andet lige, så er det sådan, at Google godt kan lide deres egne produkter, og det at få en god anmeldelse på Google. Anmeldelser er med til at løfte troværdigheden omkring din side, så Google anmeldelser, det skal du altså have gang i. Når du så skriver dit indhold, så gør dig umage. Gør dig umage med at få det skrevet rigtigt. Sørg for at få det gjort læseligt. Det er meget vigtigt, når brugeren kommer ind på sitet, at de ikke bare rammer siden og så bare forsvinder igen. For så har de ikke fundet svaret på det, som de gerne vil finde svaret på. Og så er Google ikke rigtig forløst opgaven. Så det handler om at skrive gode tekster, som er til at have med at gøre, og som er lette at læse. Og så skal du lave unik content. Det kan ikke nytte noget, at du bare kopierer fra alle mulige andre sider. Det ser jeg desværre tit, at der er en webshop, som har en aftale med et stort mærke. Det kan være JBS, hvis det er strømper, man sælger. Og så planker man regulært teksten for JBS. Og det er ikke særlig troværdigt, og det viser ikke autoritet, og man er i hvert fald ikke ekspert, når man bare kopierer de andre. Så det handler om, det er at lave noget unik content, som kun gælder på dit site. Det er ekstremt vigtigt i de her ting. Så er der den her omside, og jeg synes faktisk, at den desværre tit bliver negligeret, og desværre tit bliver glemt. Omsiden på dit webshop er ekstremt afgørende for de her ting. Det er her, du kan skrive frit om din uddannelse, det er her, du kan skrive frit om, hvorfor du har valgt nogle givende produkter, hvorfor du har valgt at starte en webshop, hvad er du ekspert i, hvad du brænder for. Og det gør altså ikke noget her at blære sig en lille smule, det gør det kun bedre. Den sidste lille ting, du skal huske, det er, at du skal have rigeligt med muligheder for, at folk kan klikke videre rundt på dit site. Det kan ikke nytte noget, at man kommer ind på en blog, og den første mulighed for ligesom at klikke videre derfra, den ligger ned i bunden af bloggen. Sørg for, at du har nogle links placeret flot dernede af, sådan at uanset hvilket billede, hvilket skærmbillede du scroller ned over, er der ikke ret langt til næste klik. Det næste klik er afgørende for, om Google synes, at det er værd at sende folk ind på dit site. Hvis folk de bare rammer dit site, er der i ganske, ganske få sekunder at bounce ud, så mister du altså al din autoritet, og så er der ikke noget eat til dig, der er ikke noget ekspertise, der er ikke noget autoritet, og der er ikke noget trustworthiness over dit site, hvis folk bare forlader siden igen. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til de ting, som vi har snakket om her i dag, så er du meget, meget velkommen til lige at droppe en kommentar hernedunder. Hvis du synes videoen den var god, du kunne bruge den til noget, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen her et like. Tryk på abonner, måske der er tryk på klokken, så vil du nemlig også få en besked næste gang, der er en udsendelse her for The Morning Show. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og jeg glæder mig rigtig meget, til vi ses igen i fremtiden. Ha' det godt så længe. Hej!